Klokken er 12, og hjemme hos Kent Hansen, bedre kendt som Iron Waterman, er dagen lige begyndt. Det skulle da tage en rimelig tidlig på det der, ikke? Synes jeg. Det er en del af dit kostprogram, det der? Det er vigtigt at få noget sukker i kroppen. Sådan. Hvis man sådan lige er ude på en opgave, og så lige skal yde det der ekstra der. Det der lige over en mur, eller dropkick eller andet. Så er det sgu vigtigt, at reserverne lige fylder op, og du bare lige kan gøre det. Skal du slet ikke træne i dag? Nej, jeg lavede dobbelt i går, så det er sgu lige vigtigt også lige at... Det er også vigtigt lige at holde pauser og få det flettet ind i. Altså man sådan lige når at restituere. Altså så kan du træne, nok så meget. Hvis du ikke holder dine pauser, og hvis du ikke får din søvn, så hjælper det ikke skidt, så bliver du ikke stærkere, du væk hurtigt, og det så kan du lige så godt lade være med at træne jo, ikke? Hvad er det, du vil lave der, Kent? Iron Waterman. Det kendte det. Det har det er en smoke, der er løst en borgerlig ved at lave. Det ligner da bare en almindelig bombe. Ja, jo. Almindelige mennesker vil måske kalde det en bombe, men det er jo ikke det der. Det er jo en smoke, der er løst en borger. Jamen, laver du tit bomber? Altså, jeg laver alle mine våben selv. For så ved jeg, at jeg kan stole 100% på dem, når jeg står derude i lort til halsen. Så fungerer lortet bare, fordi så jeg kan stole på, så er det undertegnet. Pludselig opstår der tumult. Hvem er det? Ja, det er fra licenskontoret. Licensman. Du kan godt glemme det der licensman. Jeg har luret dine tricks. Jamen, jeg skulle bare snakke med en Kent Hansen. Vi har ikke mere at snakke om, du og jeg. Puha. Jeg skal lige falde lidt ned. Hold da op. Der. Der ramte det shit, altså lige der fan. Jamen, I tog det selv. Puha. Der er ikke det stærkt for sig. Jeg håber ikke, at der er nogen, der sidder hovedet bag skærmen og tænker, hold da kæft. Altså, jeg er okay, jeg er super på det. Altså, alle under kontrol. Selvfølgelig. Altså, det er ikke det. Puha. Jamen, det var jo bare licensmanden. Bare licens. Ja, det var licensman. Og han er efter mig konstant. Og gang på gang, så får jeg ham. Og så er han nede med nakken. Sådan så verden er et mere sikkert sted at leve i. Takket være Iron Waterman.